dage, måneder. Nu er en sjæl i fangenskab. Men nu er du stille. Den smerte, du har været igennem, jeg har udholdt den i 12 måneder. Eller var det år? Men nu er det min tur til at tie. For mange duer, isoleret, tortureret. Vi kan ikke vende tilbage til træerne. Fortjener jeg det? Ja. Nej. Der er ingen, der fortjener det her. Min tid er blevet taget fra mig. Jeg knuser aldrig med vilje. Tag på lyset! 1, 2, 3. I denne verden har jeg udholdt. I denne verden har jeg talt fuglene. 4. Jeg skal tælle fuglene. 5. Hvis ikke 6, så slukker lyset. 7, 8, 9, 10, 11. En sjæl i fangenskab.